Hej, i dag skal vi kigge på den her fantastiske store monster monstertruck til at fyre rundt med ude i haven. Nej, det skal vi faktisk overhovedet ikke. Vi skal se på de her super fede biler til at køre med lige ind på stuegulvet. X-Racer findes i to forskellige udgaver, som Boogie og som sådan en slags rallybil som den her over. De kører meget sådan ens, øh, men man kan godt mærke lidt forskel på, hvordan de er. Bugien har jo ikke så meget karosse som rallybilen, og det gør øh, sammen med de lidt større hjul, den får en lidt anden måde at køre på end den her, den gør herovre. Noget, der er lidt exceptionelt ved rallyudgaven af den, det er, at den kommer med to forskellige slags dæk. Almindelig rallydæk, driftdæk. Ja, det er var rigtigt. Der følger driftdæk med til dem, og det er super nemt at montere dem på. Bilen kommer standard med rallydækkene. Den tager man lige her med fingeren og lige hiver af sådan der. Så tager man sin driftdæk og lige sætter ind i de her riller, der er derinde og trykker på plads. Klik. Sådan der. Nu har den driftdæk på. Bilen kommer også med en fin manual. Meget ofte griner vi lidt af de her manualer, som kommer ud fra Østen af, fordi de er sådan lidt sjovt oversat. Det er faktisk ikke tilfældet med manualen her X-Racer, og der er faktisk mange gode pointer i den, så den kan jeg kun anbefale, at man også lige læser. Inden vi skal ud og køre med vores X-Racer, så vil jeg lige prøve at vise jer i den her video, hvordan I bedst muligt bruger den. Men jeg vil allerførst vil jeg godt lige starte med at fortælle jer om nogle af de fede features, der gør X-Racer lidt speciel. Normalt med biler af den her størrelse her, så får man ret begrænset køreindskaber. Det har man prøvet at løse på X-Racer. Den har faktisk proportional styring, ligesom de store biler. Den har proportional gas, ligesom de store biler. Og så har den som noget helt exceptionelt, så har den faktisk en indbygget gyro i, som skal sørge for at holde den lidt på ret kurs, for den er nemlig relativt hissig og hurtig. Inden du kan køre med bilen, så skal du selvfølgelig lade dit batteri op. Batteriet ser sådan her sådan ud. Ladekablet er det her. Sådan. Det har jeg sat til min powerbank her. Og nu vil jeg sætte stikket i siden af mit batteri her. Sådan der. Når jeg gør det, så vil den tænde den røde lampe her på, på ladekablet, og det indikerer, at kablet nu er i gang med at lade bilens batteri op. Det er vigtigt, at du bruger det originale kabel til at lade det her batteri op, for der sidder faktisk noget styreelektronik indeni, så man kan ikke bare bruge et virksomhedskabel. Det skal være det her sådan for de her. Tak. Dette er bilens sender. Den følger selvfølgelig også med. Ned i bunden af senderen, der er der en luge, hvor du kan sætte batterier i. Det er ganske almindelige AA batterier. Der skal man helst bruge gode alkaline batterier som de her GP, som vi har her i vores morfars. Sådan der. Man tænder for senderen her på tænd Det giver næsten sig selv. Jeg slukker den lige igen. Knappen ved siden af tænd det er den knap, hvor man kan skrue op og ned for, hvor hurtigt bilen kan køre. Så er den for hurtig, så kan man skrue ned. Det er faktisk ret smart. De andre knapper, man ser herovre, det er trimknapper. Det vil sige, at hvis bilen styrer lidt til den ene side, jamen så kan man faktisk øh, trimme den til højre og venstre ved hjælp af den knap, der hedder ST-trim. ST står for Steering Trim. De to knapper der er herinde, det har noget at gøre med bilens gas. Det vil sige, at hvis bilen kører lidt hele tiden af sig selv, så kan man trimme den lidt baglæns ved at trimme den modsat vej. Så det er gastrimknappen. Rettet her på siden af bilen, det er selvfølgelig det man styrer med. Og herinde bagved, der har vi gassen. Og bilen giver gas, når man trykker indad, og den bremser og bakker, når man gør det modsat. For at montere bilens øh, batteri i bilen, så klikker man lige her. Det kan kun sidde på en måde, og så kan man lige slå de her sådan, tapper til, så ikke de kan falde ud. Øh, her er bilens tænd- og knap, sådan der, og så er den tændt der, og så vil den faktisk blinke i en diode herinde under. Godt, så er vi er egentlig klar til at starte bilen op. Jeg starter med at tænde min sender, den går i gang med at blinke og vil nu lede efter en bil, den kan pare sig med. Så tager jeg min bil, og den tænder jeg hernede sådan der, og sætter ned på jorden. Når den siger bip, så betyder det, at bilen og senderen er parret, og at bilen lige har kalibreret den her gyro, jeg talte om. Nu er jeg ved at bilen, den vil køre, når jeg begynder at give gas her. Så kan jeg, hvis den er for hurtig, kan jeg som sagt skrue ned for farten herover. Så kører den ikke nær så hurtigt. Og hvis den er for langsom, kan jeg skrue op. Det er trinløst er tydelig forskel på høj og lav fart på bilen. Og her der kan man dreje på den. Nu nævnte jeg noget med, at bilen havde en indbygget gyro. Og det vil jeg lige prøve at vise, hvordan det egentlig er. Det kan være lidt svært at se på filmen her. Men jeg rører ikke ved senderen, det kan I se her. Og nu vil jeg begynde at bevæge bilens bagende. Og så skulle de jo meget gerne forsøge at rette sig selv op. Og I kan ligesom se, at den faktisk drejer forhjulene. Når jeg gør det her. Det her det var jo det, der vil ske, hvis bilen begynder at skride. Så når jeg laver den her bevægelse, så tager bilen selv styringen på bilens servo og prøver at, rediger, altså at korrigere for de bevægelser, jeg laver, og dermed sørge for at holde bilen på rimelig ret kurs. Det har vi aldrig set på en bil i den her klasse før. Tak fordi I kiggede med, og nu er det altså tid til, at vi skal ud og køre med vores X-Racer, og det kan du se i resten af videoen. Så prøver vi lige med lav fart. Det er vist så lav fart, at alle kan være med. Lad os lige prøve en gang til på fuld fart. Er I klar? Så er der vist fuld smæk på.